butikken. Han var lidt trist. Han var altid på farten og fik aldrig sludret med nogen. Hvorfor får du så ikke en mobiltelefon, spurgte jeg. Næh, han var en fri fugl og ville ikke bindes af et abonnement. Her er, hvad jeg sagde til ham. Med mobiltid fra Tele Danmark får du ingen regning. Du bliver mobil lige nu. Ingen regning. Med mobiltidskortet tager du kontant. Ingen regning. Så for at sludre med vennerne, er der bare ingen regning.